Hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Nu er 3-2 sejr over Lyngby i dag. Kan du sætte lidt ord på kampen? Hvordan oplevede du den? Jeg følte, at det er en lidt rusten første halvleg. Jeg føler ikke, at vi var klar lidt fra start af. De får også et lidt heldigt mål fra starten af, så men ellers så synes jeg, at vi kommer godt, og jeg kommer også med, vi kommer med et rigtig godt mål, som også gør, at vi får så for momentum, og det hele det kører bare efter. Ja, det er et vigtigt mål, du scorer der. Kan du prøve at beskrive, hvordan oplevede du målet? Nå, men jeg får den sådan bare ud for feltet, og så trækker jeg den bare ind i feltet, og så trækker jeg den ind til mit højreben, og så sparker jeg den bare i målet ellers. Og hvordan har du oplevet sådan, din start i klubben i Brøndby? Jeg synes, at det har været en rigtig god start for mig i Brøndby, og det skal jeg selvfølgelig bare, sådan skal det bare fortsætte. Og det er også blevet til et par mål og flere og flere startpladser. Sådan, hvad kan vi ellers forvente af dig på det her Brøndby-hold? Selvfølgelig så håber jeg selv, og jeg ved også godt selv, at endnu flere startpladser og flere mål og assist, og det er bare det, vi håber på. Og hvad betyder det, at I får en sejr i dag efter en periode, hvor resultaterne ikke har været så gode? Det betyder rigtig meget for os som hold, også som du lige selv har sagt, vi har været nede i en periode, hvor vi har lige tabt 2 kampe i streg, så nu er vi kommet op på hesten igen, så nu skal det bare fortsætte med endnu flere sejre. Og kan du sætte lidt ord på din midtbanekollega Adam? Hvordan synes du, han gør det i dag? Jeg synes, han var fremragende i dag. Jeg laver også en assist til ham, så jeg er rigtig glad for at have ham inde på midten i dag. Tak, Noah. Selv tak.